det stykke papir. Nå, tøser, nu skal I høre. Prøv at se, I får sådan et stykke her hver. Et stykke papir. Der er en til dig. Og en til dig. Ved I, hvad det er lavet af, det der papir? Nej. Silje, prøv at gå hen til Ronja. Det er lavet af sten. Hos Print for 2 kroner finder vi sammen den kommunikationsløsning, der passer dit behov. Er du ellers stærk. Prøv at dyppe det i vandet først, og så se, om det bliver nemmere at rive over. Men det gør det slet ikke. Vi har den erfaring og de idéer, der gør os til et sikkert valg på et krævende marked. Det gør det ikke. Man kan ikke engang bide det over. Og det hjælper, når man bider. Men man skal passe på med sine tænder, ikke? Prøv at dyppe det lidt mere og se, om det hjælper. Hvorfor går det så langt? Hvorfor kunne det ikke bare være almindeligt papir? Vi kan tilpasse jeres kampagner eller produkter til den virkelighed, der passer jeres behov.